Christina og jeg spiller igennem The Last of Us Part 2, som er et af de mest ventede spil nogensinde. Vær opmærksom på, at det her er et ret uhyggeligt spil, og der vil komme massive spoilers for hele spillet, hvis du ser med. Husk også, at du kan støtte min kanal ved at købe t-shirts, som du kan finde et link til i beskrivelsen. Hej sammen, og velkommen tilbage til Jørgen og Christina spiller The Last of Us Part 2. Mm-hmm. Og jeg har givet Jørgen controlleren. det. Så vi kan komme igennem det her. Det er også svært, det her spil. Jeg synes, der er vildt mange dudes over det hele. Og nu kommer der også hunde, og jeg mm-hmm. ved bare, at jeg bliver mega, mega sad, når jeg skal slå den første hund ihjel. Mm-hmm. Vi så sådan en 20-minutters demo, tror jeg det er. Eller hvad er det? Som 20-minutters ja. Preview af spillet. At hunde, de kan lugte en. Altså, man har sådan en scent. Fuldstændig. Sådan det er en lugt, ja, og man kan se den, når man går lytter. I lytte-mode, ja, så kan man se, hvor at den er på vej hen til en og sådan noget. Mm. Så det bliver rart. Jeg skal slå en masse hunde ihjel. Det glæder mig helt vildt meget til med mit blødende hundehjerte her. Det var også meget sjovt, fordi den der demo, der var, eller trailer, eller hvad sådan det nu var, det var. Okay, for da... Jeg vil gerne nakke det med, og så undersøge de her steder. Mm-hmm. Nå, i den demo, der var der en hund, hvor sådan, man kunne høre, at den blev slået ihjel, men man så den sagde bare... Der tænkte de sådan, det skal folk ikke se. Don't kill the animals. Der bliver bare ved med de at være folk herude. De kan altså virkelig se. Mm-hmm. Altså sådan... Der bliver ved med at være folk. Men jeg tror næsten, det er umuligt at blive opdaget på... Ah, der. Okay, der er mange. Der er virkelig mange. Oi. Oi. Over here! Nej, hvordan gjorde man det? Det var ikke det. Jeg tror, man lavede sådan en... Jeg lavede lige en dodge. En dance move. Det var virkelig ikke det, jeg ville. Ui. Det lyder lidt, at det var også kommet. Jeg ved ikke, ej, hvad var det? Rest in peace, Elon. Det er sjovt, Elon Musk. Han det er svært at se, hvor han kommer fra. Han ser så mærkelig ud. Jamen, også fordi han har sådan lidt, måske sådan lidt grønlandsk træk på en eller anden måde. Ja, det har han da egentlig. Det kan godt være, at han er sådan en forfædre på Grønland. Det er også bare, hvis jeg var en robot, så ville jeg også se det. Ja. Dude. Nu fik jeg den i hvert fald riled up. Yes, please. Let's ruffle some feathers! Let's ruffle! Okay, nu fik jeg dem væk. Jeg synes godt nok også, der var mange her. Mm-hmm. Vi står dernede nu. Fuck map. Det er sjovt, de overreagerer også en lille bitte smule, når de får kastet den der pusse. Det var på brystkassen. Ja, en lille smule måske. En lille smule. Han er derovre. Det minder om en scene i... har du set Naked Gun nogensinde? Jeg tror, det er sådan ja. Høj pistolføring, tror jeg, det hedder på dansk. Og så har de sådan 9-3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 -
han får en fuld hoved, og han bare sådan, fuck! Det var lidt ligesom det der. Det var det også. Undskyld, jeg var lige i concentration mode. Concentration men de er faktisk mode. Ret sjove. Vi så ikke høj pistolfyring, men airplane. Der er en dyr. Det er jo der, han. Er det helt dejligt at have overskud til at... Og snak. Og snak. Det er også, der var så mange her, at det var næsten umuligt at være en sniger. Mm-hmm. Lige face. Så der er ham deroppe, og man er ikke så glad for. Kom han ned. Jeg vil virkelig gerne have den der, det der riffelsigte. Mm-hmm. Nu stopper hun med at... Jeg tror også, det er ret godt, men hvor mange mangler vi mange? Good. Sådan det er mest det der med, at de er ikke stik så tit med noget af de der... Nå, det er upgrade benches, ja, eller præcis, hvad sådan noget. Ja, så jeg ved ikke, hvor langt eller hvor tæt vi er på det. Nå, jeg ved ikke, kort mere. Nej, men det er det. Altså. Men jeg vil gerne lige undersøge her. Det var, også, det var derfor, jeg ville dræbe den, fordi der var også det her område her, hvor jeg lige tænkte, det kunne godt være, der var noget... Jeg kan godt lide, at der er noget ammo loot og loot. Eller sådan noget derinde. Sådan. Nu går vi lige på opdagelse her. Hun ser altså syg ud med en, shotgun. Bare sådan noget. You ain't gonna mess with me! Vi fik lige lidt lækker aftensmag. Ja, det var dejligt. Fik lidt pizza. Jeg vil have pizza.
Sådan semi i hvert fald. Det eneste, der manglede, det var en ananas. Det smager også godt. Jeg, elsker, det er det største spørgsmål for mange mennesker, det er... Ananas på pizza? Eller ej. Altså, jeg synes helt sikkert. Altså, man skal prøve det på, man kan lide. Mm-hmm. Ananas er sådan et canvas til at lave alt muligt. Er det ikke det, man kan sige? Ja, ananas er et canvas. pizza. Ananvas. Ananvas. Practice, hard work, focus. Mm-hmm. Ja, okay, det ligner alle, alle gamle, hvad hedder det? Tak for det. I can use that for something. Mm. Oh, I like this very much. Whee! Også fordi jeg har taget lidt skade alligevel. Skal du betale den gælder til Tom Nook på den der? På hvad for en? På den der hævemaskine derovre. Oh, jeg skal lige have mine daglige Nook points. Det har vi heller ikke spillet ordentligt i en stykke tid. Jeg var lige inde for at finde nogle hajer. Fordi der er kommet hajer her i juni måned. Du fangede også en del, faktisk. Jeg fangede en sauhaj. Ja, den var ret cool. Og jeg fangede en valhaj. Du fangede også en weird-ass ål. Ja, sådan en hvad hedder det? Ribbon eel. Ja, noget i den stil. Ja, valhajen, den var ret sej. Den har jeg ikke fanget endnu. Jeg har fanget se en valhaj i virkeligheden. Det gad jeg virkelig også godt. Det har jeg faktisk aldrig nogensinde set. Det er jo ikke sådan noget, man har på akvarier i Danmark. Nå nej, men det er også, jeg tror simpelthen, at de dør, hvis du prøver med et akvarium. Fordi du skal have så stort et akvarium, for at de kan svømme rundt. De er også det er også derfor, man er heller ikke, der er heller ikke nogen steder, tror så vidt jeg ved, i verden, hvor du kan se hvidhajer i akvarium. Ja, det fordi de dør også i fangenskab. Ja, de skal have for meget plads. Ja, for meget plads, og fordi, ja, ellers får de ikke nok ilt eller et eller andet. Der er i hvert fald, det er vist rigtig svært at have dem. Og de kan vist heller ikke rigtig med andre fisk og sådan noget, så det skal være dem, og så ikke noget andet. Så det er ikke så godt. Let's get up to the second floor. Det her vil jeg have. Det er dejligt, når hun hjælper os en gang imellem. Jamen, jeg tænkte nok, det var her, vi skulle ind. Ja. Jeg var bare på looting. Mm-hmm. Looting spree. Ja, vi går bare op. One man, one mission. Jeg tænkte nok, det var her, fordi der var ham, der skød ned efter. Så nu håber jeg ikke, det er sådan ligesom i etteren, hvor der var en eller anden, der siger, hey, hvad så? Og så bare... What's up? Eller den der, hvor du lyttede. Ja, og så var der bare en. Bare sådan, what? Ja, det var totalt mærkeligt. Fik du brugt shotgun? Du fik brugt shotgun, gjorde du ikke det? Jo, jeg var ikke særlig god til det. Det er okay. Se, er stadig vand i den her. It's a water cooler moment. Water cooler moment. Oh. Det var ham, der han stod heroppe og hyggede sig. Mhm. Dumme. Ej, var der derovre? Well, thank you. Apropos det der med dyr i fangenskab og sådan noget, ikke? Mm. Så jeg sådan en dokumentar for nogle år tilbage, der hedder... Blackfish. Blackfish, ja. Ja. Hvor de der spækhugger, som er i fangenskab i Orlando SeaWorld, deres finder... Så var det bare sådan, at de falder sammen. De gør sådan her, de falder sammen. Så man kan se sådan, at det måske ikke er helt godt for dem. Nej, okay. Nu tror jeg. Jeg har så store fisk i fangenskab. I skal se den film, den er virkelig, virkelig god. Den er virkelig god Blackfish, den I bliver bare lidt deprimeret over den. Jeg tror også, den er sådan på top 10 over, hvis man tager den med nogen sådan på sådan alle lister nærmest. Mm-hmm. Den er virkelig god. Det er fordi, jeg bliver ved med at trykke firkant og ikke trekant, når jeg skal dræbe den. Det er det, der går galt, kan jeg mærke. Nej, hvad hedder Blackfish havde mega meget kontrovers, fordi altså, hvis I ser den, det er voldsomt, hvad der sker. Der er mange, der... Lad os bare sige, de er ikke så glade, de der valer for at være i fangenskab. De bliver frygteligt understimuleret. Kan man godt sige, det er det, der sker? Jo, det kan man godt sige. Det er det, der sker. Og så tilbage til den der valhaj. Det er jo sådan, det er jo ikke en farlig fisk. De spiser jo kryl eller krill eller sådan noget, ligesom... Ja, krill. Ligesom blåvaler og sådan noget. Mm-hmm. Og så leder man meget krill, man skal give dem eller sådan noget. Ja, det er virkelig mange krill. Det er sådan noget, man ikke rigtig ved, hvordan de formerer sig, eller hvor de gør det. Nå, ja, det er da meget og alle mulige mysterier om dem. Fordi der var nogen, der havde fulgt efter dem eller sådan noget. Men de dykker ned til sådan en helt ekstremt dybde et eller andet sted. Mm-hmm. Tæt på Madagaskar. Nej, ikke Madagaskar. Hvad hedder de der øer der, hvor der er tusind mange mærkelige dyr? De der små øer ude for Sydamerika. Hvad i alverden er det? Hvad? Der er en anden, der fløj her. Okay. Nå, det var der ikke. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Now de what? Øer. Der er nogle øer. Der er nogle øer tæt på Sydamerika, der, hvor folk kommer på besøg, fordi for at se det der sindssyge dyreliv, der er derovre, mm-hmm. og kun er der. Og jeg kan simpelthen ikke holde, men der dykker de vist ned, og så ser man dem ikke. Velhagerne. Ja, og så regner man med det der. Er det der, de yngler? Ja, fuldstændig. Ja.
Så var det en dokumentar. Mm-hmm. Det er også meget spændende. Hvad hedder de ører? Det kommer til at drive mig til vanvid. Hey, Dina. Ja. Jeg synes, det er ældre hen. Så der bare... I hvert fald ikke Madagaskar. Det er et andet sted. Ej, det er en meget, meget stor ø. Ja. Hvor ligger Filippinerne? Filippinerne? Hvor de ligger? Nej, det er ikke dem. Det er slet ikke der. Det er slet ikke der. Det er tæt på Sydamerika. Det er rigtig tæt på. Ja, det er sådan lige uden for Brasilien eller sådan noget. Jamen, jeg er så dårlig til at gøre film. Jeg tror ikke, jeg ved, hvad du mener. Ja. Men jeg ved, jeg faktisk husker, hvad det hedder. I må gerne skrive ned i kommentarfeltet. Det er det, vi siger, i stedet for, at vi snakker om det her. Sådan, det, mit hoved går sådan ondt, når jeg ikke kan huske, hvad noget hedder. Look at you. Shut up. Yeah. I never would have let you do this by yourself. Huh. I'm glad I'm here too. Oh shit. Hey, hello. Whoa. What the fuck was that? That's it, fill up. A what? Explosive traps. Okay. Watch where you're walking. Yeah, okay, yeah, det. Thank you. Nå, men det kan vi også selv sætte, men det var da ikke rar. Hvordan finder vi dem? Okay. Please ikke gå ind i dem. det ved jeg godt, men ej, hvordan finder vi dem? Det ligger dernede også. Hvad går? Tror du, det er bare det der? Det kan godt være, det er bare den. Prøv at skyde den. Men jeg tror, fordi at så, den går ind i en bombe, ja. Mm-hmm. Nej, vi vil prøve. Kom nu, lad den komme tæt på. Okay, hun Dina, hun flækker. Ja, Dina, hun er bare... Det er fedt, jeg sad og kalder hende Dina. Det var. Dina? Øj, hvad? Kravler den? Den kravler. Ej, det, that's new. Det er nyt. Åh, sad. What? Ej, tak, Dina. Ej, der er stadig en der. Okay. Så kravlede den? What? Ja, det gjorde den godt nok. Var det fordi, den havde mistet sin ben? Yes. Og den stadig var i live? Ja. Ej, det var det, jeg prøvede at lave med Magnus i går, hvor jeg kravlede han i jorden. Vi havde sådan en meget, meget, sådan en meget filmisk øjeblik, intens faktisk. Intens oplevelse for lille Magnus. Ja. Hvor du startede med at være zombie, så blev jeg bit, så blev jeg en zombie, og så var der to zombier efter ham. Det var meget godt. Og min søster, som er Magnus' mor, var sådan, hej, I skræmmer ham mega meget. Men Magnus var sådan, jeg tror, han elsker det lidt. Jeg tror, han synes, det er vildt sjovt. Men han kan godt lide at være lidt pilleret. Og så skulle han i seng, og så sagde han, hvad fanden var det, han sagde? Han sagde, godnat, I fjolser. Og så sparkede han os begge to. Meget dramatisk. Ja, det var meget dramatisk. Candelabra. Oh. Det der, det er sådan Wonder Woman-agtig. Ej. Hvad synes du om, hvad hedder det, superheltefilm egentlig? Jamen, hvad synes jeg egentlig? Nogle af dem kan jeg faktisk rigtig, rigtig godt lide. Ja. Jeg er meget, meget stor fan af Thor Ragnarok. Den og så er jeg også ret stor fan af Guardians of the Galaxy, den første. Ja, den første. Men og så selvfølgelig, og så kan jeg egentlig også godt lide Avengers i virkeligheden. Jeg kan godt lide, at Thor'en er så mærkelig. Mhm. Den er også ganske ud. Kan man disarme det her, eller er det bare tough shit? Man kan ikke kaste noget hen i det, eller sådan? Ja, men det gider vi ikke. Nej, okay. Vi vil gerne have en fælde til de klikker, der kommer nu. Eller hvad? Kommer der klikker nu? Måske. Men ej, superheltefilm, det er, jeg synes faktisk, det er virkelig, virkelig god underholdning. Det bliver aldrig min yndlingsfilm, men det er rigtig, rigtig god underholdning. Hvad er det i hvert fald? Min yndlingsfilm, det er faktisk Spider-Man Into the Spider-Verse. Den er også virkelig, virkelig god. Jeg ved ikke, om sådan den tæller, men det gør den vel. Oh, jeg synes, den tæller. Helt seriøst, det der, nu ved jeg godt, det kan være, at man ikke så godt kan se det på YouTube, men det her filmgrynsfilter hjælper faktisk rigtig meget på at det hele ikke ser så digitalt ud, synes jeg. It's very beautiful. Mm-hmm. Kan du gøre lidt superheltefilm? Jeg kan... Hey, hold on a second. Det er sjovt, for jeg kan rigtig godt lide dem. Mm-hmm. Jeg synes godt nok, der er mange af dem, der er skrald. Jamen, det er der også. Altså sådan noget som Ant-Man. Ant-Man er forfærdelig. Især Ant-Man and the Wasp. Nej, Ant-Man and the Wasp. Det er sjovt, fordi det er jeg virkelig glad for, du synes. Fordi jeg så Ant-Man and the Wasp, og jeg synes virkelig det. Wow. Oi. Still no scars. Stadig ingen ar. 4 timer tilbage af vagten. Lord. Okay. Nej, hvad hedder Ant-Man and the Wasp er jo sindssygt ringe film. Den er så dårlig. Det er helt åndssvagt. Og det er som om Ant-Man ikke engang er med i den film. Jamen, den er så dårlig. I didn't see anybody. Altså, jeg tror ikke, jeg smilte en eneste gang, fordi jokesene var så... Altså, det virker som om, det var jokes fra sådan midten af 2000'erne. Ja, men det var totalt skrald. Og det værste er faktisk, at Ant-Man, jeg kan faktisk godt lide ham som karakter. I andre film? Ja, i andre film. Ja, bare ikke i hans egen film. Nej. Jamen, det er sådan, han er sådan lidt comic relief altid, synes jeg. Nej, det skal ikke til at... Fuck. I'm okay. Come on. Jeg troede, det var sådan noget, så skulle vi jumpes af 1000 hyggefyre.
hyggefyr. Nej, hvad hedder det? Men jeg kan rigtig godt lide nogle af de der nyere Captain America, de der Civil War film og Infinity War filmen er gode. Og den første af de der Avengers film, synes jeg også kunne noget, dengang den udkom og sådan noget. Men ja, og så Iron Man, elsker Iron Man-figuren. Han er også nice. Tony Stark. Men det er sjovt, jeg synes faktisk, de er ret dårlige, de Iron Man, altså Iron Man-filmene. I hvert fald toerne er virkelig dårlige. Træerne er lidt sjovt, fordi den bare prøver at lave noget gøjl. Ride up some feathers. Den er fint. Hvad for nogle af dem yndlings? Ja, selvfølgelig Guardians of the Galaxy. I like it very much. Guardians of the Galaxy, Thor, Ragnarok og altså, men all time favorite det er Spider-Man 2. Den er også, det er også bare. Det er jo et mesterværk. Det er jo ikke engang, altså det er jo ikke, ja, den transcenderer nemlig superheltegenren. Er ikke kun en superheltefilm, det er bare en god film. I like that very much. Tæller med. Nej. Det er virkelig, jeg synes faktisk virkelig, det er et moderne mesterværk. Den vandt også en Oscar. Det gjorde den. Jeg vil så sige, at de film, den er op imod, hvis det ikke er super gode. Nej, men den brød et, tror jeg, sådan et 6-års sådan stræk, hvor at, ja, Disney havde taget vundet alt i animations. Det er helt rigtigt. Kan hun gå ned her? Hvor snakker hun en om? Måske, det tager altså lidt tid, det her spil, fordi vi skal altså lige... Skal lige rundt og kigge? Altså, man bliver kun belønnet for at gå på opdagelse i de her spil, og belønningerne er det værd. Prøv at se vandet. Det er godt nok flot, hva'? Jeg bliver sådan helt imponeret, da du løber op af det der lille mini-vandfald. Ej, det er flot. Det er flot. Nå, no, oh, sin bedre. Ej, jeg synes, det er vildt flot. Men har jeg en og til gengæld, så synes jeg virkelig, at... Ej, okay. Hvis vi går tilbage i tiden og siger, hvad hedder det, The Dark Knight-filmene. Det er måske de bedste superheltefilm, tror jeg stadigvæk, jeg synes. Mm-hmm. Altså Batman-filmene, som Christopher Nolan lavede. Selvom jeg synes, at The Dark Knight Rises er lidt skød. Ja. Måske lidt meget skød, faktisk. Men jeg kan godt lide Bane. What do you think it is? Hvad har han til? Han siger... Do you feel in charge? Do you feel in charge? Feel her love? Okay. Her love? Hun har et skar på kinden. Så ved vi det hende, når det er. Og så bare de der undersorter. Ja, der er sådan lidt Hunger Games over det der. Ja, det er det godt nok. Jeg tror, hun er en... Jeg tror, det her det er et spil om kvinder. Mm-hmm. Stærke, og kvinder, stærke kvinder. Og nogle af dem er onde. Rigtig onde. Holy shit. These were all shot. Huh. Ved du hvad? Der er en hest, der er blevet guffet lidt. Ja, det er vores hest. Nej, fordi vores hest blev skudt i hovedet. Stadigvæk. It's Tommy's. Nej, det er Tommy's hest. No! Oh, snap. Hvor er Tommy? Vi så. Han er ikke her. Det er det forkert. Jeg sagde, Tommy er så. Han er ikke her. Ja, det var sjovt. Du må godt grine. Du har min tilladelse. Okay, tak. You okay? Yeah, sorry. It's just that. Åh, hun er ikke... hun er ikke rough. I'm also taking off on foot. You good to keep going? Yeah, I'm fine. Please. Please. Det lyder seriøst, som om der er en flue herinde. Ja. Jeg var sådan lige... Det kunne også godt være sådan, som jeg lugter. Mm. Ja, men det var sådan noget fun. Kunne du godt lide de gamle Batman-film? Jeg kunne godt lide de gamle Batman. Altså, Hvor gamle skal vi... Ja. Altså, hvor gamle er de gamle? Adam West, selvfølgelig. Fordi altså, jeg har faktisk ikke rigtig set særlig mange af de gamle. I virkeligheden. Jeg har set alle sammen. Har du set det? Ja. Det synes jeg faktisk er ret imponerende. Og de er ret dårlige, nogle af dem. Ja. Lad os bare sige, Mr. Freeze. Han er ret skød. Altså, jeg har set mange klip, altså mange af de der ikoniske scener fra mange af dem. Og så tænkte jeg, at det var nok. Ja. De har noget charme. Jeg synes, den med, hvad hedder han, Jim Carrey, den har lidt charme. Mhm. Den er ikke sådan helt, helt forfærdelig. Okay. Men, kan man ikke sige om den anden der? Men jeg må nok også sige, altså jeg er nok mere en Marvel-pige end en DC-pige. Ja, men de er også, fordi de har tabt suten på det seneste. Ja, det har de godt. Men jeg vil så sige, at Batman, han er mega awesome. Mm-hmm. Men min all-time favorite superhelt, det er Spider-Man. Men det er også, fordi jeg læste tegneserien. Tantel. Hvad er det med Tanteller? Nu har jeg sagt Tantel et par gange. Tantel. Jamen, hvad er der med tegntæller? Jeg synes, de er virkelig ulækre.
Hvad skal det her? Ja, det var sådan, da vi spillede Animal Crossing, da i starten, da man ikke kunne, da vi ikke kunne købe roer og sådan noget endnu, og tjene penge på det. Tripwire. Oh, shit. Så kunne man fange taranteller og tjene penge. Mm-hmm. Og det var sådan, jeg fik kuldegysninger, hver gang jeg havde dem i mit inventory. Probably for infected. Ulækre. Still. One wrong step. Yeah. Let's be careful. Jeg vil jo gerne lade dem blive op, fordi jeg kan godt lide at lukke folk ind i dem, men der er godt nok mange af dem, så jeg tror, vi bliver nødt til at... Kan man egentlig hoppe over dem? Fordi de kan vi jo hoppe nu. Vi kan snige os igennem det her. Det kan vi så ikke. Det kan vi så ikke. Ej, okay. Ej, det var lidt det ligner altså, man kan det. Ja, fuldstændig. Jeg tror, vi gør sådan her. Do it. Do it. Do it. Måske skulle vi ikke have gjort det, fordi jeg tror, jeg skal... Nej, hvad? Nej, okay, det var rigtigt. Det var det, du skulle. Så rigtig nok ud. Nu skal vi bare virkelig huske, når jeg skal løbe tilbage. Kan vi træne lidt her? Jeg tror, det var en dude, der stod der, så bare en... Puh. Du har gjort det samme. Du var sådan... Det er helt 100. Ej, nej. Jeg er bare bange for, at hver gang jeg sådan lytter, så falder der bare en ned, uden jeg opdager det, fordi... Det kunne godt ske. Det er åbenbart sådan spillet er. Mm-hmm. Oh, er det en crafting bench? Oh. Nice! Smukt. Skal vi se, hvad vi kan lave? Skal vi våben her i hvert fald? Ej, vi har også mange af de der møtrikker nu. Skade har fikset, regyl fikset, stabilitet, kapacitet, skudret. Nej, det er jo ikke noget det her, vi vil have. Vi vil bare have hardcore damage. Skade. Skade eller... Skade? Det er en skade. Det er den, vi vil have, ikke? Kikkertsigte. Er der skade på den her? Der er også skade. Den koster 100. Kan vi få begge dele? Nej, den koster 80. Ej, lige præcis ikke. Men vi vil hellere have skade, ikke? Jo, det er sådan en skade. Og så kan vi spare sammen. Ja, ej, vi er så tæt på, så kunne jeg have fået kikkerten, så havde vi en sniper. Ej, jeg elsker det her. Cool. Mm, lækre animationer. Det er sådan fedt at være den, der har animeret det der, som man ser kun én gang i spillet. Ja, så seriøst, vi er 13 fra at have. Der ligger ikke lige 13 her, vel? Der kunne godt ligge, godt ligge ned i derheden. Det kunne være mega nice. 100 på, det ender med, at vi ikke har... Hey. Do you like that? Ej, hvad sker der for det her sted? Det er bare sådan en lille klaustrofobisk. Ej, jeg kommer til at træde på en mine. Ja, lige om jeg kommer det. Så meget, så fordi vi panikker. Så mister du benet ligesom Papa Joel. Oh. Rest in peace. I pieces. Rest in pieces. Ej, det er ikke okay. It's too obvious. Joel. Too obvious of the joke, man. Ej, har du lyst til at gå til golf efter det her? We've really got this area. Was more than cold in the head. Probably don't cut the much with all this. Ah, no, fit min familie. Jeg har en familie, der er meget glad for golf. Mm-hmm. Meget glad. Meget glad. Okay, yeah, jeg tror, vi har lige fået to af dem her, så er det nok bare, fordi vi skal kaste en derovre. Men har man lyst til det? Ej, men for, hvad er det her for noget? Skal jeg virkelig huske, hvor alle de her miner er? Det kan man ikke. Ellers skal jeg bare tænke meget, meget hurtigt. You do you. Diane, hvad er det, hun hedder? Diane? Dina? Nej, Dina. Undskyld, Dina. Det er ikke Princess Di. Ej, det går langsomt her. Men det er jo også... Ja. Man kan ikke decimere dem, det synes jeg er nedernede dog. Furniture sale. Nå, rip. Jeg tror, det er 100% off nu. Ja. Vil du have noget? Så skulle det være den lampe der. Den er okay. Den der? Nej, den anden. Den der? Ja, den der. Den gør lidt næsten lidt industrialistisk. You wanna dance? Wanna dance, Mr. Lamp? Nå, kan man godt med den her? Nej, den vil jeg gerne have. Vil du gerne have den? Nej, den kan du ikke få. Til forskel for mig. I'm a bad bear. I've been a bad, bad bear. Seriøst. Der er godt nok meget Coca-Cola i den her. Ej, ej. Så man kan simpelthen også kravle. Ej, det er bare totalt nyt, det her. Må jeg lige se den ordentligt?
Er det klikker? Døde den? Det hvad sker der? Prøv at gå tættere på. Ej, det kan også være lige med, at så tager dit ben. Hvad skete der? Det var simpelthen en klikker. Den døde der. Hvad var det? What? Okay, hvad? Ej, det var mærkeligt, var det ikke det? Var det ikke mærkeligt? Det er som om, det ikke var meningen. Jeg tror, det var meningen, man skulle få et chok og skyde den. Det kan være, det og ikke være ligesom mig. Amon! Amon! Ej, vi gider ikke toiletterne. Hvad står der? Der står... Call... Hvis du vil hygge, så ring til Stacy. I'm watching you. Stacy. Stacy. Tror du, det er en kode til et... Det kunne det faktisk godt være. Jeg tror ikke, det er. Men det kunne det godt være. Det kunne være sket. Det er seriøst. Det er det. Seriøst er det ikke det. Det kunne være mega nice. Kan vi huske det her? Hvor mange cifre var det? Kan du det? Er det ikke for mange cifre nærmest? Jamen, kan du lige... Der var for to, vi har haft to forskellige... Kan du tage et billede hurtigt? Jeg kan tage et billede. Det gør jeg lige. Christine tager lige et hurtigt billede her. Vi er ikke så gode til at huske. Det kommer med alderen. Hun er ved at tage en selfie her, så det går godt. Det er god kvalitet på det der kamera der. Det er dejligt. Det er fordi, jeg tabte i toilettet. Prøv lige at gå væk fra den. Sådan der. Ja. Hey, nej. Lidt tilbage. Jeg kan ikke se tallene derovre. Ej, totalt rip der. Sådan der. Det tror jeg var okay. Okay, vi prøver. Nu er det sikkert et eller andet helt andet tal. Ja. Men den ligger sikkert i skuffen herovre. Ja, fuldstændig. Lad os lige se, hvad der sker her. Nå, hvad skal vi bruge? Jamen... Så må du give mig der nogle... Der var alt for mange cifre her jo. Men så sagde 5-5 det der. 5-5-5. Så må det være 5-0. Og 1-3, måske. Ja, så er det helt forkert der. 1-3, sagde du? 1-3, ja. Men nej, det var alt for mange tal. Okay, det var alt for mange tal. Okay, en tolke er, at vi finder det herinde. Ja, det tænker jeg. Eller tæt på. Sådan har det i hvert fald været de andre gange. Jamen, jeg vil virkelig gerne have det, fordi jeg kan mærke, at derinde, der er der 13 af de der matrix ting. Hvad med, det gør der ikke. New Hope. Hvad med på bagvæggen derovre? Der var der også en masse. Altså... Hvad har vi herinde? Sådan noget der? Nej. Okay. Der på bagvæggen, om der står noget på den. Nå, der står, du er genial. Juhu. Thank you. Oh. Okay. Husk at tage kuverten i banken for mandag. Kombination er de sidste seks cifre Stacys telefonnummer. Ah, sidste seks cifre. Ej, så er det faktisk tæt på. Okay. Men så har vi den. Okay, så det var faktisk Stacy. Det var faktisk Stacy, men vi tog bare det fra den frakerte side. Okay. Frakerte. Så hvad er det så? Så er det 5-5 igen. Ja. Og 0-1. 33. Ej, tænk hvis jeg havde regnet det ud uden. Sådan. Please. Møtrik. Så er vi fuld ammo. Nej, det er en tragedie. Jeg spiller for godt. Prøv at se, det havde ikke været noget problem, hvis jeg havde spillet. Nej, det er så rigtigt. Så havde vi masser af plads til ammo. Oh, sorry. Ej, men seriøst, det er ikke det, jeg vil have. Jeg vil seriøst gerne have haft, så vi kunne få det kikkersigte. Ej, hvad har vi her? Bizarre. Øj, hun er stærk. Hold da op. Det er sådan en female Hulk. Det tror jeg også. Hun er bare ikke så grøn i det. Nå, jamen, var der overhovedet herinde, vi skulle? Var det en polo? Ja, tak. Jeg glæder, jeg vil gerne høre noget ASMR. Mm-hmm. ASMR. Er I typen, der bider i en polo, eller sutter på en polo? Nej. Det værste var, at jeg havde set den. Det var derfor, jeg var allerede begyndt at lave den der. Ej, jeg var lige ved at få min polo galt i halsen. Hun sagde gøs, jeg havde set den. Ej, hvor var det dumt, det der. Det var fordi, at jeg fik, du nok trykket for langt frem, og så fordi, der er alligevel ret meget animation i de her figurer, så hun var stadigvæk på vej lige ud. Så jeg var sådan, I can see this. This is not good. This
tall grass is making me nervous. Ja. Yeah, they're getting tricky to see. Åh, men det er pisseirriterende. Det kan godt være, man skal udlægge noget mere af det, men det gider jeg ikke. Lige pludselig kommer der bare 1000 af dem bagved. Det er jeg godt lide dig. Den er lige der. Derfor har vi overhovedet ikke klatre herop. Jump! Ja. Jeg kan ikke huske, hvad for en man løber på. Ja, du løber på L1. Nu dør jeg igen. More of this stuff. Feel her love. Så ved man bare, at man ikke skal. Don't do it, man. I don't like this at all. Okay. Godt, det vi skal igennem. Sweep. Smadret med en mursten. Kom op! Nå, det er der. Hå, vildt da. Nå, har vi lavet en shortcut eller hvad? Ja, det tror jeg. Kan vi... Har vi fået flere møsninger i mellemtiden? Nej, det har vi nemlig ikke. Vi har ikke fundet noget som helst. Det er virkelig vildt ærgerligt. Så får vi bare ammo til det hele, og vi har bare ammo. Vi har brug for møtrikker. Kunne vi være heldige? Kunne vi så ikke? Hvad med racks? Det er noget, vi kan crafte her. Intet overhovedet. Seriøst, altså. Stop med de bomber. Jeg er altså meget, meget vild med den der kravle-funktion. Jamen, det gør det også mere, af en eller anden grund, sådan mere survival-agtigt. Jamen, det gør det nemlig. Sådan, det er os, der er på jagt efter folk. Mhm. Ja, okay. Hvad skal jeg nu, tror du? Tror du, nogen har hørt smart. Mig? That works. Yeah, I've seen Joel do this. Aha. Aww, someone heard Joel. That. Was that right peeled? Yeah. Jamen, jeg var lige sådan, jeg ville gerne lige kunne løbe, og så ved jeg, at jeg skal kravle ned under den der bil, og så skynde mig tilbage. Jeg skal ikke den vej, kan jeg se. Tror du, men de må næsten vide, hvor de er. Ish. Jamen, jeg kan ikke lide det her. Det tager en krig, jeg kommer via der. 13 News. Så, K-Map, Seattle, Washington. Nej. Wait. Hvorfor er der så mange... Jeg tror, derfor, der ligger så mange mursten. Det tror jeg også. Du må gerne drille mig nu. Ej, hvis jeg ikke gør det nu, så... det går frækt, hvis den også gik i stykker. Det går så nice. Det er faktisk mærkeligt, at den ikke gjorde det. Altså, hvis man tænker over, for der var det bevægelse. Det ville den have gjort. Tror du, vi kan ødelægge begge to, og så får vi et eller andet, fordi den går jo åben? Tror du bagenden åbner på den, hvis man gør det to gange? Det gør hvad? Prøv at gøre det. I'll do it. Det ligner i hvert fald, at man kan gå ind bag i bilen. Hvor var det? Var der noget der? Nej. Tror du ikke... Jeg har også blevet snydt mange gange af lyset. Det ligner, at der er noget. Aw, man. No secrets for me. Ej, kom nu med de der møtrikker. Wait. Stay down there. These stairs are wired up. Can you detonate them? Not here. Så skulle vi bare have været ned igen. Ja, det skal jeg vel åbenbart. Og så tage den på trappen, ikke? Nøjer han det der. Ej, men okay. Er det egentlig bare for at lære os, at vi kan gøre det her, og så er det bare for at give dem en... Jeg er lige så dårlig til at kaste, som jeg er i virkeligheden. We're not being subtle right now. Maybe Leah will come to us. Yeah. Yeah. Or they might be waiting to ambush us. Yeah. Det tror jeg også. Men mener det er Tommy, der har lagt det her fælder? Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. I think this is bad. Jeg tror, der er hundepatruljer ude efter os nu. Hvor lang tid tror du, der går, før vi ser en woofer? Jeg synes, det var lidt tidligt, at de kom. Jeg tror i hvert fald, det vi kommer til at se, det her afsnit. Det tror du er ret i. Jeg tror også, at vi måske kunne have fundet dem... En tidlig hundepatrulje, hvis vi havde været ude på opdagelse, måske. Men det gør det bare. Altså, det virker som om... det er ikke engang sikkert. Nå, går jeg lige sådan. There it is. Stay low. Hvad? There it is? What? No. Det er tv-stationen. Feels empty. It's not. I don't buy this is it. A trap. You see a way in? Not yet. It's a trap. It's a trap. Det er altid en fælde. Altid en fælde! Der er en generator, eller hvorfor der er det?
Jeg løber lige herned. Skal vi bruge den til? Yes, please. Skift. Hvad er det, vi har nu? Aner det ikke, men det der er så sejt ud. Nå, det er lige en papegøjne. Generator dem, som vi ikke kan bruge til noget. Men jeg tror bare, vi skal herover. Jeg skulle bare lige hurtigt lige loot. Mhm. Loot er altid godt. Maybe we could climb up? Maybe we could what? Hvad sagde hun? Climb. Ja. Klatre. Jamen, så skal vi klatre. Det var lige, hvor vi klatrer op henne herovre, måske. Mm. Måske. Der er sådan en pil der. Nu skal vi så ind herfra. Nope. Not there. Så skal vi have klatret derovre. Ja. Vi kan prøve. Okay. Ah, okay. Kom, at det ikke er der. Lad os bare lige prøve at løbe rundt om. Heroppe måske. Ja, jeg tror måske det her. Ej, jeg tror, vi begynder nu at møde, tror jeg, skurkene. Mm-hmm. Jeg tror, det føles, altså det føles som om... Jeg glæder mig. Jeg tror, de er virkelig Jeg tror, hende der... Altså, nej, hende der dræbte Joel, hun var bare sådan en... Hallo? Hun var jo ingenting i forhold til... Nej, det tror jeg også. Til hende der, som vi skal feel her power. Tommy do this? Let's get inside. Tommy har gjort det, siger de. Ej, ser vi også Tommy dø snart. Der er en pil der. Ej, jeg vil gerne have buen. Jeg skal sige, hvornår skal vi lære at skyde med buen? Ej, men seriøst, jeg elsker buen. Den er jo silent. Du bliver altså også virkelig god til den. Ja, men det var også det var umuligt at styre til at starte med. Den skulle bare lige opgraderes et par gange, så var den der. Mm-hmm. Så blev lige pludselig det bedste våben. Du blev faktisk virkelig, virkelig god med den. Det gjorde du virkelig. Oh, thank you. Brush my ego. Ego like. Brushing. Og klø mig lige der. Thank you. Okay. En gammel stole. Så vasker jeg jeres lokaler. Den havde ikke gået, hvis arbejdstilsynet kom. Nej, jeg havde ikke gået på TV Syd. nej, okay. No coffee for os. Har vi... vi har seriøst det hele. Yeah. I'm sorry. Nu er vi for mange ressourcer. Men det er også jo et stykke tid, siden vi har mødt nogen. Fuck. Tror du ikke, den er blevet... Nej, den er kun... Okay. Så meget nej, på den. Ja, lige præcis. Kebab. K-map. K-map. Hvad var det, hedder? Et eller andet... Kansas eller andet? Nej, jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, vi er Kansas City. Og så hedder den bare 13. Man gider bare ikke have, det 13. Det her, det er uheld. Uheldstallet. Ulykkestallet. Ulykkestallet. Nummer 13. Så har vi bare ikke reloadet, så kunne vi sikkert have taget mere ammo. Det kan vi til gengæld godt lide. Thank you. Men så kan vi crafte noget nu, kan vi? Ja, selvfølgelig. Så er det mest plads til bare lidt mere. Thank you. Sådan. Everything's fine. Ej, jeg elsker rifler i spil. Mm-hmm. Det er sådan... Det er... Har jeg nogensinde fortalt dig om, at du ved godt, jeg elsker Resident Evil 4. Mm-hmm. Nu skal man ikke snakke om våben og sådan noget, men seriøst, riflen i Resident Evil 4. Jeg elsker den. Og jeg opgraderer alt andet, end at den gør nas. Okay. Og det, der er så dumt, det er, at der er en bedre rifle, en automatisk rifle. Den gider aldrig købe. Selvom den er bedre. Okay. Bare fordi jeg så godt kan lide den originale, langsomme rifle. Jeg har set det. Ej, hvor definitely not Tommy. Nej, hvor det er ikke Tommy. Det her det er noget religiøst. Ej, jeg får kuldegysninger. Jeg tror du, det er dem, der... Prøv at se det deres mærke, det der. Ja. Jeg tror, de har fået skåret maven ud, ikke? Ja, det får man helt ondt i maven af, det her. Ja, det er... That's a bad way to die. Nej. Keep your eyes open. Ja, de har alle sammen fået gjort det der. Ej, det ser ondt ud. Okay, børn. Jeg håber ikke, der er nogen børn, der ser med nu. Det er nogle slemme gutter, der har gjort det her. Der er en trailer, hvor der er en, der får skåret maven op. Og dør på den måde. Det tror jeg, der er små at dræbe folk på. Nej. Det er primetime television, det her. Ja, det er godt nok. Okay. Så nu tror jeg, og hvis der er nogen børn, der ser med nu, så er det nu, I stopper helt. Nu kan vi op på den. Nu kan vi seriøst op på den. Nej. Helt seriøst. Ej, det er virkelig... Jeg har helt seriøst ondt i maven over det her.
Det tror jeg, de også har. Ja, lige siden vi så traileren, så har jeg bare været sådan, åh oh, nej. Det her, det bliver nasty. Det her, det bliver nasty. Helt vildt. Det er også en færdig måde at dø på. Ej. Ja, men det er også som om, at fordi at man det er bare... live. Man er jo live i lang tid. Jamen det er det. Og det er også det der med, jeg synes, det er mere uhyggeligt, når det er menneskene, der gør noget ondt, end når det er de inficerede, der gør det. Jamen, altså i forhold til, hvor meget de er med i etteren, så er der faktisk slet ikke så mange inficerede i det her indtil videre. Nej, det er rigtigt. Men der har det faktisk rigtig, rigtig fint med. Der er jeg også. Der er også... Altså, det bliver lidt som, nu skal jeg ikke nævne The Walking Dead, men de er jo ligesom bare sådan rammen om det hele. Mm, det er rigtigt. Men det er jo ikke sådan, de har sådan, ikke rigtig noget med noget at gøre. Det er bare sådan en ting. Hvad? Kryds. Man skal trykke på noget. Oh, ja, tak for ja man kan ikke bare gå igennem. Okay. Velkommen til Christinas tutorial. Thank you so much. Jeg spillede ikke lige, på L1. Jeg spillede ikke lige den del af spillet, hvor man lærte det. Nu skal jeg følge mig. Okay. Jamen, okay. Ej, jeg kan ikke lide det her, Christina. Hvorfor er det mig, der spiller det? Ej, okay, man kan ikke samle mere op. Så kan det godt være, det er en god idé at opgradere capacity også, så man kan bare have lidt mere i våben. Ja, det er måske fint at gøre det. Hvorfor er der ikke noget i de skuffer? Jeg vil have det der kikkertigt, så det er første prioritet. Det er da også ved at være der nu, er det ikke der? Jamen, vi har det. Vi har nok til det. Det er jeg ret sikker på. Ja. Ellers så mangler vi sådan en. Var der noget ind til højre der, hvor man kunne gå ind? Det tror jeg, der var. Nå, okay. Det var måske ikke så vigtigt. Er det en anden måde? Er det bare en anden måde at gå op på? Ja, det ser det var bare en anden måde at gå op på. Come on, Ellie. Let's go. Okay. Ja. Undskyld. I'm sorry, girl. Godt for sådan, at jeg ikke har lyst til at være derinde mere. Ja. Hvis den der hest lugtede dårligt. Ja. Det er fedt, hun brækkede sig, da hun så hesten, men mennesker, som har fået skåret mausen op ja, der og indvold noget, der var ikke noget. We're too exposed. We have to search all of it. Ej, det bliver næst. Ej, hun dør på en sådan slem måde, tror jeg. Tror du ikke, hun, der er Anna, dør også, på den måde? Dina dør. Dina hvorfor dør. Bliver jeg med at sige det på den måde? Dina, hun dør på den måde. Jeg tror, hun dør på den måde. Kan vi vide, om det er derfor? Det er fordi, i traileren, der ser man, at Ellie, hun slår en eller anden ihjel og er meget, meget ked af det. Eller i hvert fald, at hun slår på et eller andet og er meget ked af det. Og man ved ikke, hvad det er eller hvem det er. Jeg tror godt, det kunne være Dina, hun slår ihjel. For som sådan en mercy kill eller et eller andet, fordi hun måske har fået sprættet maven op eller sådan et eller andet. Jeg ved det ikke. Det bliver slemt, det her. Ej. Det er også bare, det her, det er sådan en, det her seriøst, det er en overlevelsestaktik at gætte på den her måde, fordi man ikke vil have, at man skal opleve de slemme ting. Yeah. Det er chefens kontor. Han har kort. Han samler på kort. Kimi Mellar. Åh, så doggo! Ej, det er nej, lidt, det er sådan en bjørn, men... Det er doggo! Og har sådan ingen steder. Bare ikke nogen doggo. Der må jeg ikke lave en gif ud af det her klip, så. It's a doggo! It's a doggo! It's a bear. And a raccoon. It's and a doggo! And a bird. Åh, vi skal det. It's a doggo! Ej, Christina, hvorfor er det mig, der spiller det her? Nu er jeg lige... Jeg tror, vi kommer op i en cutscene. Tror du ikke det? Det kan godt være. Jeg tror ikke, det er sådan, vi lige finder en masse dudes. Seriøs, jeg elsker, når der er cutscenes. You hear that? What is that? Oh, nej. Det er en stor en. Det er en ny en. Er det en ny infektion? Er det nu, vi skal have boss? Ja, det zombie tror jeg. Boss. Fordi vi har ikke fundet andet end våben, og vi har fuld armor på alt muligt. Ja, og nu kommer der mere liv også. Og sådan ej, ja, der er mere der, ja. Er det sådan, okay. Hvordan er det nu, man bruger dem her? Skal man bare kaste dem her? Ja, okay, dem ligger man bare på jorden. Okay. Det var ja, lige, vi har slet ikke brugt dem. Ja, det er sådan en mine. Og den er reloadet godt. Tror den er lukket inden, eller sådan noget? Så ved jeg i hvert fald som om, at den ej, det er, inden bag et eller andet. Helt ærligt, det her det er totalt boss fight. 100p. Vi kommer til at møde et eller andet. Der står et eller andet på det her note, som siger, oh nej, this is bad. Mm-hmm. Rue, en lille fugl, har fortalt mig, at de ar, du havde med fra kysten, har sladret. Jeg hører, at Isaac er meget imponeret over dig. Jeg ved godt, du er i tvivl, men lige nu må du holde ud. Hvis du kan vise ham, at det, der skete ved kysten, ikke var en engangsfortelse, så er du på den grønne gren. Tænk over, hvor få mennesker, der får den her chance. Jeg står stolt af dig, far. Okay, så hvad hedder det? Isaac er en mand. Mm-hmm. Nå, men det var fordi, vi talte lidt om, at det kunne godt være en kvinde, og det kunne godt være en der... Please, jeg vil have den der bu. Så giv mig der bu. Jeg vil have den bu. I want the bow. Psst. Eller så får vi, jeg tror vi får buen af Tommy. Vi gør det. Eller så har vi bare ikke fundet den. Hun sagde den her vej, eller hvad? Var det ikke dig, der sagde det?
sagde hun den her vej? Jamen, det var det ikke dig, der sagde den her vej? Det kan godt være, det var mig, der sagde det. Nå, men tror du bare, vi skal ned her? Er det her? Har vi ikke været her? Det føles bare, som om jeg har været der. Jeg er meget i tvivl. Det er jeg også. Men det kan godt være, vi ikke har været her. Okay nu. Nå, der har okay, vi sgu ja, der har vi været. Jamen, du har helt ret. Shit. Ej, hvor irriterende. Nå. Op ja. Igen. Ej, nej, ja. Vi går bare ind igen. Vi kan også bare løbe op. Jeg er sygt bange for, der. Hvorfor viste de så mange af de der traps, hvis man ikke skulle kunne bruge dem til noget? Det gør, man kan bruge dem til noget senere. Hæ? Jeg tror, du har ret i, det var sådan noget med, nu skal du lære, at du kan gøre det her. Jeg føler bare, at vi skal tilbage i det område. Mm-hmm. Men det kan godt være, at vi slet ikke skal det. Nå, hvor okay. Er den henne, den der larmer? Det er det ikke. Anyway. Har vi været der? Det kan godt være, at vi ikke er herinde. Ja, der har vi ikke været. Mm. Øj, der er der en, der er skudt med pile, hva'? Hey, er det hende? Er det... Nej, det er det ikke. Nå. That's her. Jo, det er hende. Jo, det er hende. Hva? Hvor er hendes hestehale? Leia. Leia. Nå, Leia. Sure? Yes. Guess the universe really wanted her dead, huh? Var det hende, der slog Jolie, eller? Men det er stadigvæk Abby. Nå, det var Abby, der ja, gjorde det. Ja, det er derfor, jeg sagde, jeg tror ikke, det er hende, fordi jeg troede, nej, det var okay. Abby. Ja, men det var også hende, jeg mente. Nå, okay. There's nothing on her. Åh. Oh. Nej, jeg tror, der er en radio, der siger, I er fanget. Jeg tror, der er en radio, der... You trapped in here. Ja, jeg tror, det er sådan noget. Jeg siger, hey, vi holder øje med jer. Mm. Eller hvad? Åh, oh, nej, hvad er det for nogle billeder? Ja. Dina. Åh, oh, nej. What is this? Er det Tommy? It's all of them. Hey, wait. That's New Jackson. Look at their fucking smiles. Those are Abby. That's her. Yeah. Okay. That's the one who killed him. Oh, she may. Three down, right? Three down. Six, this is two. Do you copy? Support unit India en route to the TV station. Repeat. Support shit. Unit India en route. Yeah, we should get going. Nu tror jeg, hele det her område bliver invaderet. Skal vi kæmpe os ud af det? Det er derfor, vi ikke mødte nogen på vejen op. Det er jeg næsten sikker på. Wow. Det er lige jo et kæmpe sådan fight-område. Men hvor er Tommy henne, der må være tæt på, så? Det kan godt være, vi bliver reddet af ham. Tror du ikke det? Det er godt, hvad vi bliver det. Det plejer ikke altid at være sådan. Det kommer altid i sidste øjeblik. She traveled hundreds of miles to torture him. I don't care whether she held the club or not. I get it. Okay. New York for den. Sneak? Hvad er det? Åh, oh, det tror jeg, det er det, jeg gerne vil have før. Det gør, vi lyddæmper. Oh. Finder, som kan se, lyd bliver mere tydelige. Kravl hurtigere, mens du ligger derned. Det vil vi gerne have, altså, ja, ikke? Det vil vi rigtig gerne have. Snigmur, der er hurtigere og holder yes, lavere yes, yes. Profil. Det, alt det her! Det vil vi jo meget gerne have. Ej, så skulle vi måske alligevel have gemt det her. Nu har vi havde råd til det hele. Jamen, det er rigtigt. Nå, det går nok. Vi vil gerne have alt det her. Ja, vi tager det. Finder, som du kan se, dyttelsen bliver mere, vist mere tydeligt. Det vil vi gerne. Vi får også masser af piller. Man skal ikke spare på det. Jeg tror også, man skal bare opgradere en gang imellem. Ja. Det her, det vil vi meget gerne. Nu kan vi lave lyddæmmer. Hvordan gør vi cool. Det? Ind i crafts, den på den der. Jamen, jeg kan bare holde den nede på våben. Okay, er det smart? Ej, og det bruger de der. Okay, nu har vi en lyddæmper. Kan vi også gøre det på vores... Det kan vi ikke på den. Okay, det er nice. Cool. Yes, tak. Cool. Okay, nu er vi liste snigeren. Okay, let's get out of here. Det var fuldstændig, som jeg troede. Mm-hmm. Så skal vi tilbage igennem det der... Nej. Christ. They're all dead. Fucking scars killed them. Spread out. Ej, gør det. Hvordan kan du kaste? Nej, det er slet ikke nok. Fail. Nu ved de alle, hvor vi er. Ej. Det går nok. Det er også fordi... Det siger du bare, fordi du ikke spiller. Nej. Nå, nej, men hvis det var mig, der spillede, og dig, der sad her, så havde det været sådan... Åh, hvor er du dårlig! Hvorfor kaster du den? Hvorfor gør du den? Hvis det var mig, så havde jeg ikke kastet den sådan! Så havde jeg ramt den alle sammen! Nu har du bare spillet sådan en!
rigtigt. Du er helt ret. I'm an idiot. Skal vi prøve den her? Oh! Okay. Mr. Hansen. Mr. in the face. Jeg tror ikke, de kan finde noget at komme op. Jeg skal lige tage en med en riffle eller to, fordi jeg har ekstra ammo her. Do it. Okay, han stod bare der til. Det var ikke så snigeagtigt det her, men det var smukt. Jamen, når det er Dina, der løber rundt bag dig. Jeg tror, det er Dina, der er en idiot. Det er godt, vi har fået mere liv. Den der, hun er en sellet. Sellet? Hvad er det? Det er sådan nogle højt religiøse folk, der bare løber uden at tænke på sig selv. Ja, okay. Tror jeg. Tænker på hvad? The greater good, eller hvad? Men det er fordi, hun råbte sådan der løb. Altså, det er egentlig en... du ved nok. Altså sådan en martyrs-agtig. Ja, okay. God damn it! Det er vild armor, de der kasketter der. Okay, det her det er ikke snigeren, men det kan noget, det her gameplay. Mm-hmm. I like it. Ej, der er en der. Godt ramt. Jeg gad godt, at jeg kunne få Dina til at gøre, som jeg ville. Ja. Can you take him out? I det mindste bare lade være med at gå i vejen. Ej, jeg er virkelig glad for, at vi kan lave lyddæmper. Ej, far, det er konge. Det er lækkert. Det er sjovt, at det er lavet sådan en tom flaske. Mm-hmm. En tom plastikflaske. Come on. Jeg kan høre flere. Der er flere. Okay. Der er en kniv. Den vil vi ikke have. En hammer. Have. Hvorfor? Der var sgu da rifleskud, eller havde jeg taget dem? Hvad du har taget dem for? Nå. Oh well. Nej, de er her. Ah. Nemt. Sweet. Jeg vil lige tjekke her. Måske lige... Har vi til at lave... Nej. Skal bare lige se her. Var der ikke nogen pistolsted her? Det er jo totalt sindssygt meget. Er du ude af ham på døde mand, var der nogen? Ved vi venter, vi allerede har taget ham. Jeg tror måske, vi har taget. Ja. Det er også lige meget. Det går. Ej, hvor har vi meget til sådan eksplosiver. Mm-hmm. Kan vi lave flere, sådan vi har inde i? Det kan vi. Det er altså fedt. Kus. Men det var lige, jeg vil lige have min pistol frem. Jeg tror, der kommer folk her nemlig. Yes. Hallo, peeps. Ej, det bliver sjovt, når vi kommer ned til fælderne igen. Ej, men jeg tror, du har ret. Vi skal helt derned. Det skal vi måske. Måske. Jeg stadig gerne have det der sigte. Thank you. Ej, you're gonna pay for this. Seriøs, jeg hader sådan noget. Der, jeg tror faktisk, apropos ting, vi synes er uhyggelige, ikke også? Jeg tror, det allermest uhyggelige, det er sådan nogle religiøse freaks. Ja, det tror jeg faktisk, du har ret i. Fordi de... Så er det også i Resident Evil 7, jo. Fuldstændig. Også fordi det er... Jeg ved faktisk ikke, hvor religiøst det er. Jeg har ikke lyst til at spoilere. Ej, men det er det jo lidt, er det ikke det? Jeg har ikke lyst til at spoilere. Nå, jeg har ikke set slutningen, men... Jeg har ikke lyst til at sige, hvorfor. det er faktisk ikke noget med religion at gøre. Men du har helt ret. Altså, ej, det er da sådan lidt sektagtigt. Jo, det er det. Det spiller 100 på det, men... Men det er faktisk ikke det, der foregår. Det er noget helt andet. Men hvad er det for noget, jeg tænkte på? Jeg tænker mere på det der med, at de føler, at det, de gør, er det rigtige. Mm, og der, de har ikke nogen moralske skrubler, fordi der er nogen, der har sagt, at de skal gøre det her. Mm-hmm. Det synes jeg er uhyggeligt. Der er ikke noget mere uhyggeligt end mennesker, der ikke tænker selv. Det er rigtigt. Jeg synes også, religion der er det mest uhyggeligt. Det kan det være. Ja, vil jeg gerne lige sige. Selvfølgelig. Før vi lige... Altså, ja. jeg synes også, det er en meget smuk ting, faktisk, religion. Det kan det også være. Det kan det også være. Ja. Der skal jeg hurtigt, hva'? Hvor kommer de op henne? Det kan jeg ikke lide. Hvor kommer de op henne? Hvor er han? Jeg ser ham slet ikke. What? Hun skyder lige mod døren. Okay. Er I oppe her? Okay. Move in! Det
som om, at de sådan ved, hvornår man skal skyde, og så skyder de sådan en millisekund før, ikke? Det var noget meget mærkeligt. Det var sådan en auto-aim, der overtog mit sigte der. Så du det? Det var meget mærkeligt. Og så om den gerne ville vise, hvor de var henne. Mm-hmm. Thank you. Den er også sådan et, what? Hvordan kom de herop? Hvordan kom de op ovenover os? Yeah, I'm gonna run. Der er bare folk her. Ellie, through this window! Hit them from behind! Efter igen vinduet. This way! Wait! Så er vi nede ved alle bomberne. Watch out! Er det seriøst ikke det? Oh fuck! Dina! We gotta run! Look, Dina! Are they with guard? I don't fucking know who showed up! Okay. Don't stop! We gotta lose them! Nej, nu dør Dina. Løb. Oh shit! Hvor er Dina? Hun er jo ikke efter os. Nå, okay. Hun er der. What? What? Og spawnede hun lige? It'll work for now. Keep going. Okay. It's more the head. Masks. Okay. Tror du, ja, på et tidspunkt så går hendes maske i stykker, så bliver hun nødt til at give hende til Dina. Eller sådan noget. Okay. Og så opdager hun, at det er rigtigt. Det er sjovt, fordi hun prøvede på at fortælle Dina, at, ja, at hun er immun. Mm-hmm. Hun troede ikke på det. She did not. Oh, men de nej. Var selvfølgelig også høje, da de... Nu er det selvfølgelig infected time. Tror du det? Gør det. Det er godt, at kan lede de infected hen på de onde. Det håber jeg lidt. Det kunne være smukt. Og jeg håber, der kommer meget af sådan noget. Mm-hmm. I like it very much. Jo mere kamp føles som et puzzle, og det gør det rigtig meget i The Last of Us, så kan jeg, så min hjerne, den er glad. Og derfor, jeg kan godt lide det der Doom-spil, det nye. Det føles som om, man skyder med hele tiden. Man skal hele tiden tænke sig om. Ja, ligesom en skakspil like eller ja. There's a way through. They thought they had us. I know. Og vi møder nogle klammer. Ej, jeg skal huske det. Man skal trykke X. Ja, man skal trykke for at komme igennem. Det er også bare alle andre spil, der gør den automatisk. Oi. I said good day, sir. Hello, sir. Så er ja, her. Det er ikke engang løgn. Så er der fight. Ej. Ej, få klik os hen på dem. Please, kast en flaske. Det gør jeg også, men jeg er ikke lige. I like this please. Very much. Please kill them all. Click us. Kill them. Eat them. This is beautiful. This is beautiful. This is so beautiful. Oh nej, nu dør jeg, fordi jeg vil ud og se det. Det var popcorn. Kom så, click us. Kom så, click us. Jeg er på team click us. Jeg er totalt på team click us. Om det er til at stoppe det der. Se, de bruger min taktik. Ej, seriøst. Dræb ham. Okay, vi løber lige her. I don't like this one bit. Åh, der bliver der en derovre. Det var sgu lige værd, at vi blev opdaget der. Hvorfor var der i skubben? Det ved jeg ikke. Aps! Det der, det var 200. Prøv at høre, det var total next level, det der. I like this very much. Det er pisse uhyggeligt. Jeg sagde, hvis jeg sidder sådan helt sådan anstrengt lige nu. Jamen det, altså prøv at høre, jeg svedte helt vildt meget med, på hænderne med controlleren. Det var sådan, jeg gled nærmest ud af hænderne på mig også. Så jeg virkelig også spænder.
Okay, nu der er vist ikke nogen mennesker tilbage, eller hvad? Det ved ikke. Altså, de råber ikke mere i hvert fald. Men det ved jeg måske heller ikke, hvis der var klikker sig afsted. Nej, det er det. Vi bliver med at finde ting, vi kan bruge. Der er stadig folk tilbage. Thank you. I like this very much. Ej, der er mange, hva'? Det er jo helt vildt. Oj. Take it. Godt lavet, mand. Thank you for the music. De er tænder han stadig i live. Jeg prøvede at dræbe ham 2 gange. Mm-hmm. Got him. Så, sov godt. Mm-hmm. Jeg skal skære dig i maven, skulle jeg stadig. Okay, det er selvfølgelig en kniv, fordi så kan vi overleve. Jeg tror lige, jeg tager den frem, fordi jeg ved ikke, om det kan godt være, den er bedre end den der. Måske. I hvert fald, hvis der kommer en klikker, så kan man i hvert fald slå den. Ja, og det er jo tror jeg lige, vi skifter til den her også. Ej, dernede. Ej, der er mange. Jeg er så bange for, at jeg bliver fanget. I don't like this. Okay, det der lyd, hvad hedder det? Lyt er måske meget rart i. Mm-hmm. Hui. Kan du ikke tage en bog på? Altså jeg siger free the breasties. Det er jeg all in for. Jamen, hun er godt nok. I don't like this. Okay, der er en tæt dernede. Please, jeg er fanget. Kom ned til os. Hvor er hende? Hvor er hende? Hun har nogle flotte ben. Jeg gider faktisk ikke lige mere. Okay. Skal vi bare videre? Det var, at de stod sådan, prøv at over, hvor meget plads de havde. Jamen, til, altså, jeg kunne ikke snige for tæt på dem. Det gik da okay. Det, prøv at se, det var smukt spillet. Prøv at have, den her serie, den har det hele. Dårligt gameplay, godt gameplay. Ej, vi bliver nødt til lige, nu hvor vi har dræbt dem alle sammen, ikke bare snide os væk, så tror jeg lige, vi bliver nødt til at tjekke her. Mm-hmm. Ej, det minder mig, det her sted minder mig lidt om Half-Life Alyx. Ja. Ej, jeg vil gerne gennemføre det ordentligt. Det er bare, jeg havde lidt problemer med mit headset. VR-headset. Ja, det drillede lidt. Ja, det drillede. Der var noget der. Jeg tror mest, det er min computer og noget med dataoverførsel. Mm-hmm. Det var noget fjol. Jeg får noget nye computerværk, så skulle det virke, tror jeg. Og hvis det ikke virker, så er det. Ej, jeg glæder mig til at prøve det. Du fik et kvalme af det. Du prøvede det der med at have VR-sickness for første gang. Det gjorde jeg faktisk. Det var meget, meget ubehageligt. Og det sjove var faktisk, at jeg tænkte, fordi du fortalte mig, at det var en ting. Ja. Og så var jeg sådan, ej, altså. Hvor syg kan altså, jeg, jamen lige præcis. Passe. Også fordi altså, jeg er virkelig god til karuseller, der drejer rundt og er vilde, og altså, sådan, spænder rundt om sig selv og alle sådan nogle ting. Men jeg tror, at det havde spillet i hvad, 20 minutter eller sådan noget, der, så jeg var ved at kaste op. Altså, ja, men man får det meget, meget hurtigt, hvis man får den nemlig. Ja. Sker der. Wow. Der er godt nok, meget der er godt nok mange spore her. Det lyder bare som om, vi skal ind og lege med flere, hva'? Mm-hmm. Dina. Nå, jeg skal holde ned. Jeg er også meget fan af, at det er spændende. Fucking move it!
Hvor kom de fra? Shit. Jeg synes, der er sådan, det ligner lidt en blanding af Demogorgons, eller Demigorgons, ja. Og den der, det der monster fra Pæns Labyrinth. Det er sådan en blanding af de to, synes jeg. Ej, hvad den hedder, den der Pæns Labyrinth? Har den overhovedet navn? Jeg er ikke sikker på, den har den navn. Jeg ved ikke, hvis der er nogen, der ser Pæns Labyrinth, så ved de, hvad vi snakker om. Den er virkelig uhyggelig. Det er det der monster, som har øjenæbler i sine håndflader, og så gør den sådan her. Men hvor? Er der ikke nogen, der kan forklare mig, hvorfor det er, hun spiser? Hun har fået at vide, hun ikke må spise noget. Ja, og så spiser hun noget. Ophelia! Ophelia, din... Es muy stupido. Es loco. Ophelia, es loco. Men seriøst, det er en god film. Og skurken er virkelig den ondeste skurk in the world. Ja. Han spiller godt. Hvis man tør se det her, så tør man også se den. Ja, den er altså, det er seriøst en virkelig god film. Det er I like it very much. Den er spansk. Den er spansk, ja. Og det er Guillermo del Toro, som har instrueret den. I like that man. Det var ham, much. Som han vandt en Oscar for, var det 2 år siden eller sådan noget, for The Shape of Water. Åh ja, den har vi også set sammen. Den er god. Faktisk. Den er god. Altså, jeg var ikke sådan helt på mosen over den, som nej, jeg... Nej, men det er fordi, det var bare sådan, altså, det var sådan en klassisk monsterfortælling. Jules, står der bare. Okay, så står der et helt brev. Jeg håber, du slap ud, at du finder det her. Vi kom en kampolage med klikkere, men vi er stadig i et stykke. Vi har søgt ly for natten, så vi kan slikke vores sov. Lidt af en mand, der har været død i lang tid våget over os. En makaber påmindelse om, hvorfor vi gør det her. Infektionen er egentlig bare en advarsel. Det er bedre at leve af landet, end at forblive i det her rådnende kaos. Zachary siger, at hvis vi fortsætter mod nord, når vi Serafit-lejren inden for et par dage. Han kaldte den Haven, og de har selv bygget den. Når han taler om den, det er svært ikke at blive inspireret optimistisk endda. Jeg beder for din sikkerhed. Jeg vil nødt til at tænke på, hvad Isaac gør, hvis hans bøller fanger dig. Jeg holder vejret og venter på et tegn på, at du er okay. Tror du, Haven er deres sted i virkeligheden, og så er folk blevet lukket dertil? Det kan godt være. Lidt ligesom... Var det ikke det der centrum var i The Walking Dead? Det der... Kom til det her sted, og så var der bare ikke... The Sanctuary. Sanctuary, ja. Og så var der bare kannibaler i stedet for. Ja. Det kunne godt være, det var sådan noget. Det kan godt være. Who gutted all those wolves? Smart. Everyone in this city is a fucking psycho. Ja, hvorfor skal vi herind? No shit. Hvorfor er det, vi er på vej ind til psykopat? Fjerneskrig. Fuck. Det er jo mennesker. Ej, det er mørkt. Det er ret mørkt, hvis I kan se noget. Så ellers så skal I skrue op for brightness. Jeg har endda skruet op for brightness. Hvad vil jeg sige? Altså, vi kan heller ikke se noget. Nej, jeg tror, det er meningen, man ikke skal se en døjt her. Men man kan også tænde på sin lommelygte, det kan man jo sige. Ja, men det ved jeg godt, om hvad det turde ikke. Hvad er det der? Det var en, der raslede lidt. Jeg tror, det var Det var nok meningen, at det skulle være en ragdoll fysik, men det så lidt mærkeligt ud. Ej. Jesus. Han brænder. Have you ever seen anything like this? Eller er det syge? Det er nogle af de nye. Yeah. Dem møder vi nu. 100. Whatever the fuck they're fighting, we should let them kill ja, each other. Ja, vi så også i demoen, at der kommer nye former for inficeret. Ja. Og det kunne så godt være en af dem, den der med, at den skyder med syre. Der er en, der skyder med et eller andet snask i hvert fald. Og det der, ham der, han så ikke ud, som om han var glad. Han så i hvert fald ud, som om, at der var et tid lidt for ham. Ja, de har set aliens, og nu tænker de, nej, det der syre der, det er ret hyggeligt. Ej, jeg vil have en kniv der, tror jeg. Bare lige lidt. What's the plan? Got another ladder across there. Okay. You can do it. Jeg tænker, det er det, vi skal, men jeg tænker lige, hvad er det her? Jeg tænker, om der er noget. That'll do. Oh, thank you. Dejligt. Så kan vi op på det her. Ja, lige præcis. Scope. Det er bare overhovedet ikke det, vi har brug for nu, men jeg vil have den, ellers så får vi aldrig købt den, tror jeg. Vi vil også gerne have stabilitet til det ene, men... Scope. Do it. Thank you. Oh, I have looking forward. Thank you. Ej, den er smuk. Nej, den er flot. Oh, it's so pretty. It's so pretty. Vi har 9 tilbage. Vi kan ikke høre den. Thank you. That's beautiful. Du kan bruge kigget. Det er sådan en mærkelig knap, man bruger til at sigte. Altså det... I hvilket spil bruger man X? Ja, det er fuldstændig mærkeligt. I hvilket spil gør man det? Weird. Ja, i hvilket spil gør man det? Jamen, ingen spil. Og det er fordi, man har... Men hvorfor kan du så ikke bruge den anden? Det er mærkeligt. Det er totalt mærkeligt. Det er fordi, man selvfølgelig har en lommelygte, så vil de ikke bruge den knap. Men jeg synes stadig, det er mærkeligt. Ja.
it. Run. Jamen, det, jeg vil gerne lige op lidt. Sådan. Ej, tror du, der er syre hernede? Hvad er der nedenunder os? Nå, det er bare ham der. Okay, det var bare lige dernede. Mm. Hvor vi var før. Det er finere. Ej, jeg har godt lige sådan noget meget kontrastfyldt, uhyggeligt snask, som vi er i gang i, lige nu. I gang i? Vi går rundt i lige nu, det er det, jeg prøver at sige, med mit gode sproglige dansk. Det er jo. De gode ord og sprog. Jeg sproger godt dansk. Du spillede et spil for nylig på Switch. Hvad var det for et spil? Bayonetta? Mhm. Mm-hmm. Jamen det tror jeg faktisk, vi fortalte om i forrige. Gjorde vi det? Faktisk, oh det. Men ja, vi... det var faktisk mig, der spillede det. Jeg skulle sige, vi gennemførte det, men det var faktisk mig, der gennemførte det. Jamen jeg føler, at jeg gennemførte det lidt, fordi jeg så mig. Nå, okay. Nå, men det er ligesom mig, når jeg sidder ved siden af. Så var jeg med. Ja. Nå, men så gennemførte vi Bayonetta 2 på Switch her i... Det er ikke særlig mange dage siden. Nej. Skyld. Ja, vi gennemførte det på, jeg tror, sådan max, var det ikke 2 dage eller sådan noget i det hele? Ja, jo, det er altså, det er heller ikke et super langt spil, nej, det det. Men det er meget, meget vanligt. Sindssygt. Det er ikke sådan, at det er sådan et spil, man ikke har lyst til længere. Ja. Og så, så er der også et spil med en stærk kvinde. Det er det. Det er sådan en, det er en kvinde, som... Åh, nej. Og det er sådan, at den kommer tæt på en, og så, så eksploderer den. Ja. Okay. That's nice. Men jeg er Bayonetta er et spil med en meget, meget stærk heks, der hedder Bayonetta. Eller Cereza, eller hvad hedder det? Ja, Cereza er hendes rigtige navn, men jeg tror, at Bayonetta er hendes alter ego. Ja. Det er godt. Og hun, ja, hun har pistoler på sin stiletter. Ja, hun er mega nice. Det er sådan, det er et af de mest overdrevede spil, jeg nogensinde har spillet. Ja, det var sådan, hvor man tænkte sådan, nu kan det ikke blive vildere, og så bliver det endnu vildere. Som om det er bare sådan, hvis vi kan lave det vildere, hvorfor så ikke gør... Okay. Ej, han ligner dig, når du leger zombie. Men helt seriøst. Hvad kan de? Jeg er lidt i tvivl om, kan de høre os? Kan vi dræbe dem? Hvad er... Er de alle sammen sådan en? Nej, ham der, han er ham en, der er en. Hvor stor hoved han har, ham der i hvert fald. Ham der er en, måske. Ja, det er han. Så er det ikke sådan noget? Jo, han er ikke. Hvad gør man? Øj. Nej, de har også fået nye lyde. Jeg tror ikke, vi kan bruge en kniv på ham der. Måske. Vi kan jo prøve. Jamen det er det, vi bliver nødt til at prøve, så hvis jeg dør der, så er det altså ren... Jeg prøver at tage ham bagfra, og så se, hvad der sker. Oj! Jeg kan ikke lide, at jeg kan prøve til det, der sker. Der er jo nødderen. Ej, hvor var det? Ina, der skyder. Vi prøver lige igen. Mm-hmm. Jeg tror ikke engang, man kan. Var jeg ikke ret tæt på den? Jo, du var ret tæt på, og så vendte den sammen lige sidste øjeblik nærmest. Jamen, det kan godt være, det bare men jeg ved ikke, om det var bare uheldigt, eller, fordi det gør de jo også nogle gange. Eller om det var, fordi han kunne høre dig. Eller se dig. Og det var fordi, den er stunnet af min granat. Okay. Det er jeg tror desværre ikke, det har noget med noget som helst at gøre. Okay. Jeg tror, det er Gans. Det skulle man ikke. Det skulle man ikke. Så lad være med i hvert fald. Det skulle man ikke. Okay, så de eksploderer, når de, de dør. Når de dør. Var det det? Det var det. Tror jeg, var det. Okay. Godt, men det er jo godt at vide. Fuck these assholes. Okay, jeg tror ikke, man kan. Nej, men det kan godt det være, tror jeg ikke, man kan. I'm clean. Det kan godt være, at der står, man kan, eller sådan noget, men det tror jeg virkelig ikke. Shamblers? Is that what they call them? Shamblers? Yeah. Where the hell does shamblers come from? Okay. I don't fucking know. But they're disgusting. Ja, det er de.
Polo. Ja, tak. Franco. Vi tog faktisk ikke så meget skade. Det var godt klaret. Det var bomber. Det var bare... Den eksploderede, så kunne bare høre, den eksploderede den på den anden side. Så var jeg sådan, åh nej. Nu står vi i midten af to. Men det var ikke dumt. Det var mega godt klaret. Jeg tror, det var godt, at du lagde den der mine. Ja. Jeg lagde en i hvert hjørne. Jeg lige bare lemmer rundt. I like it very much. Ej, man kan godt lide de der bomber. Alt, der siger bange i sådan nogle spil. Mm, og man kan ligge og sådan udtænke en plan. Mm, my brain likes it. Det er ligesom at spille sådan en Zelda, bare med våben. Okay, slap af. Vi skal have mere... Ja, vi vil gerne have alle opgraderinger. Det kan vi. Slap af, Jørgen. Okay, så vi skulle have dræbt dem alle sammen, for vi havde sikkert larmet for meget her. Ja. Look at those acid burns. Jeg kigger bare ikke på noget som helst. Look at those acid burns. Okay. De skal give mig noget mere ammo til det der. Nogle flere ressourcer til at lave bumpers. Bumpers. Okay. Let's see where this takes us. Men i hvert fald, hvis I ikke har spillet Bayonetta, så overvej det. Der er ikke så mange, der kender det spil. Det er godt. Det er faktisk virkelig godt. Og så kommer der snart spil til PlayStation, der hedder Ghost of Tsushima. Sådan et japansk spil, der skal se. Og det sjove er, at det faktisk er både i Japan, men det er faktisk en amerikansk udvikler. Nå, ej, hvor skægt. Så det er sådan helt, what? Så det plejer at være omvendt. Ja, det ser ud som, de har mega meget respekt for kildemateriale og sådan noget, så det ser mega spændende ud. Kommer snart til PlayStation. Looks clear. Bare lige for at snakke om nogle PlayStation. As far as I can see. Hvad vi har spillet for nylig? Vi har også spillet My Brother Rabbit. Åh, ja, det er hyggeligt. Det skulle fortælle om. Det var faktisk virkelig hyggeligt. Det var fordi, der var sådan nogle meget billige spil på Switch nogle gange. Ja, jeg tror, jeg gav 11 kroner for det eller sådan noget. Ja, så havde du sådan noget rabat noget, så du ikke betalte noget eller noget. Jeg havde sådan noget, hvad hedder sådan noget. Man får sådan nogle guldpoeng eller sådan mønter for at købe spil, og så får man langsomt rabat til at købe noget. Ja, så jeg købte det faktisk for 0 kroner, må det også være, med de der point. Men det kostede 11 kroner. Og ja, det var sådan et puzzle game, som var sådan en virkelig, faktisk en virkelig rørende fortælling. Om en lille pige, der var blevet syg, og en bror, som prøvede på at redde hende, men gennem sin fantasi, fordi han kunne ikke gøre så meget for sin søster. Og så, så det er bare sådan en masse puzzles. En masse puzzles, det er bare mega hyggeligt. Det er ikke sådan et spil, man skal stresse. Det er sådan noget til en dag, hvor man lige... Det var sådan en dawn et eller andet dag. Og så følger man så den rigtige fortælling, sådan når man har klaret puzzle og sådan noget, hvor man ser søsteren komme på sygehuset og alle sådan nogle ting. Så det er lidt, hvordan han prøver på at cope med, at hun er rigtig, rigtig syg, hans søster. Det var faktisk et virkelig godt spil. Det er heller ikke særlig langt, så det er sådan, at vi spillede det på mange timer. 3 timer eller sådan noget. Needs a combination. Det var meget hyggeligt. Det er godt, jeg ikke er bange for mørke i sådan nogle spil mere. Godt nok mørkt her. Hvad har vi der? Hey, Dewey. Har du glemt koden igen? Hvis du henter en solvand til mig, så er koden din. Okay. Så må vi gøre det. Så skal vi vel finde en solvandsautomat eller sådan noget. Men det er ikke engang noget. Der. Det står på den der kan der. Den gør det ikke det? Jeg tror, du skal smadre den. Jeg tror, du har helt ret. Kas, du har en flaske, hvis der. Nu skal bare lige se. Nå, okay. Det er sådan, du kan smide. Ja. Jeg tror da bare lidt, du er genial, du er. Står der der? Så mangler 2 cifre. Koden er 152. 152. Spørgsmålstegn. Hvis jeg ikke kan regne resten ud, så er du en idiot. Ja? Hva? Nå, er det fordi, det var, det sådan et nummerting, Manette? 152. 1, 5, 2. Det kan vi da ikke regne ud. Hvis du ikke kan regne resten ud, så er man den forkerte mand. 1, 5, 2. Har du slået det ned? Nej, men jeg kan ikke. 1, 5, 2. Hvorfor har man ikke lige... Hvorfor er der så mange spil, hvor man skal tage noter på? Ja. Burde bare have en bog liggende ved siden af i stedet for. Det virker faktisk lidt som om, at de har taget meget inspiration fra Resident Evil-spillet, synes jeg. Find lige en notebog. Der er en lige derovre, ja.
Christina forsvandt. Bare rolig, jeg er tilbage. There must be a way around. With your optimism. 1, 5, 2. Sådan en meget sød... meget sød gulerod. I don't like this. En meget, meget glad gulerod. Kawaii! Hvad i alverden? Okay, jeg har lige fundet et eller andet hemmeligt sted. Mm-hmm. Eller også er det et sted, vi skulle ind. Men det er i hvert fald et sted, der er uhyggeligt. Nu, var det der, vi skulle ned, eller er jeg bare screwed? Have I screwed the pooch? Screwed the pooch. Ej, der er flere af dem. Jeg kan ikke finde ud af, om de kan se noget. Men, okay, hvis det der var et puzzle, ikke? Ja. Så kan jeg måske godt kode. Hvad var koden der? Jamen, så kunne det måske godt være 1, 5, 2, 4, 3. Måske. Ja, det kan det godt være. Ej, det var meget. Skal de seriøst dræbes, dem der? Kan man virkelig ikke stabbe dem? Way. Fordi ham der, han render rundt og er en gøjemøje fyr. Hvor kan vi stikke ham? Han er godt nok... Han er stor tykser. Det er 9 dobbelt her, det der. Og man kan seriøst ikke. Hvor er det irriterende. Faktisk. Jamen jeg tror bare, man skal... Så bliver man nødt til at... Hvad suger? Men alligevel, det har man jo ikke altid. Nå, det er jo ikke. Øj! Jamen for helvede. Hallo. Ej, hvorfor er det irriterende, jeg har sådan en af damen, der er derefter. Det er bare ikke dig, jeg vil bruge det på. Det var jo også fuldstændig botched. Det var så ligesom elendigt. At se mig spille. Jamen, det var elendigt. Men det er også fordi, jeg ikke... Altså, jeg ville jo ikke have gået så tæt på ham, hvis det var ikke fordi, jeg lige tænkte... Mm. Altså, kan jeg, eller kan jeg? Kan det lade sig gøre? Men det kan det så ikke. Nu er det så fuldstændig bekræftet. Man kan ikke snige sig ind på en af de der. Hvad er det, de hed? De kalder dem baklere, men... Baklere. Jeg kan ikke se. Ej, jeg kan ikke lide dig. Du kan ikke få lov til at skrive det der lys i hans. Nå, inficeret kan ikke se din lommelygte. Stod der. Nå. Så den kan du bare tænde. Det var bare... Ja. Det var fint, lige sagde det. Sådan, tak for det. Din idiot, tænd du bare lyset. Ja, seriøst. Jamen det er også bare nogle af de der regler, man ved jo ikke, altså, man ved ikke, hvad der er op og ned i det her spil. Jeg tror, vi skal bare snige os igennem det her. Det kan være, vi bare skal det. Oh, vi kommer op der. Hello. Altså, det, der er også mange af dem, at det virker som om, at det er et snige sted mm-hmm. i virkeligheden. Jeg tror, det var det. Oi! Hvad sker der her? Hvad sker der? Jeg tror, det er okay. Jeg tror også, jeg er okay. Okay, Dina, kan hun? Hun kan vel ikke blive opdaget, medmindre jeg bliver opdaget. Nej, det tror du ikke. Okay. Okay. Hvor skal jeg hen? Skal du komme op der? Jeg skal op herovre. Ja, okay. De der lyde, det er som om de er tættere på end de er. De er bare slet ikke så tæt på. Okay. Seriøst, mistede vi alt det der, fordi vi ikke, fordi jeg kom til at hoppe ud her? Det gør det. Jamen, det synes jeg, tror jeg måske, vi skal. I got your back.
Hold it! Nej, vi kan ikke have det. Det er super. Det var også forstandigt hjælp med det. Altså, hvornår man kommer videre ved at gøre nogle ting, og hvornår man ikke gør. Men vi kom videre, vi mistede alt det der. Sådan det. Fint nok. Der var en grund til at gennemføre det igen. What the hell happened here? I'm gonna say some kind of train crash. Thanks, Sherlock. Okay. Ej, nej, nej, nej. Man kan ikke engang se den togulykke, fordi det er så mørkt. God damn. Ja. Nå. Jamen, jeg skulle ikke have brugt den der bombe, så. Oh well. Okay. Vi har ressourcer, man. Det er der mange, der er. Hold da op, man. That's alright. Jeg føler, at det forkerte våben er fremme. Af en eller anden grund. Kom lidt herovre. I don't like this. Man kan godt. Det der, man kan trykke kryds og tilbage, når man løber eller sådan noget. Så. Nå, der gør hun det. Ja. Okay. Så man kan godt det der. Jesus. I wonder how long they kept these running past outbreak day. Hvad skal man ikke? See some light up that way. Jeg skal, vi vil gerne ud herfra snart, ikke? Ja, tak. Det var dejligt. Det var rigtig dejligt. Dina? Ja. Ah, okay. Nu er der de der gule cues igen. Ja. Det er sådan noget, ja, design sprog i spil. Lav en eller anden vild farve, fordi så kan man finde vej. Det er ret snedigt. Gul er den gode vej. Det er også fordi, det er ofte meget forvirrende. Hvad må man trykke på? Hvad må man ikke trykke på? Ja, lige præcis. Åh, it's beautiful. Getting closer to light. No. Ja, vi skal. Er det noget med et bræb eller sådan et eller andet fis? Hvad har vi? Hvad vil jeg gøre godt med her? Ingenting. Med gardnappen. Jeg tror måske, vi skal hoppe over. Det kan også være, vi bare... Yeah. Maybe we can get up there. We're trying. Hvordan skal vi komme derop, Dina? Det var nævnet, ikke? Hvorfor kan jeg? Det er som mit hoved bare ikke kan huske hendes navn. Dina. Dina. Ikke Dine. Dina. Hvad står der der? Jules. Er de sidste to cifre? Hold da op. Jeg holder stadig håbet om, du kommer. Jeg begynder at vågne sig, at Så må hun føre dig, må hun føre dig. Okay. Ja. Det er, de er med i sekten. De er alle sammen med i sekten. Okay. Men kan du ikke bare hoppe der? Ja, det kan også være, at vi bare skal gøre det her. Ja, nogle gange så overtænker man ting. Jeg skal finde noget at stå på, hvis jeg nu hopper herfra. Ja, hvis jeg nu gør det her og gør sådan, og så lige med at bare lige skubbe. I stedet for bare lige at gå derhen og lige give en hestesko. Thank you. What you got? Skub dame. Thanks. Come on. Okay. Let's rally. We're almost out. We're almost out. Lead on. Her er bare masser af ammo. Masser af dame. Kunne du... Move it. Dina. Get away. Ellers så gør jeg det færdigt. Dina! Helt seriøst, Dina. Skrid. Ej, nej. Måske skulle vi op her. Godt, ej, det skal vi ikke. Det er, ej, hun det er står, Dina, i vejen. Står i vejen. Gå nu væk, Dina! Seriøst, Dina, gå nu væk. Det var sgu da utroligt. Det er woman a moment. Det er skide ting. Det er ikke det. Ja, jo, der kommer ting. De er så godt makkerpar, de to der, synes jeg. Ellie, your mask! Ej, du er her. Jeg har så meget. We can share mine. No! Don't take it off! Dina, stop! Ellie, stop! What? No! Ellie, no! Stop! I'm not infected! I'm immune! I'm not coughing, you see? Fuck. Dina. Shit. Can you run? Yeah. Yes. Let's fucking go! Go! Så går de ned af det. Der så var det ikke bare for sjov. Ellie! Oh! Don't go!
Der er nogle stykker. Der er nogle stykker her. This way. Hurry. Holy shit. Go right. Der er nogle stykker. Ej, der er de der. Come on. Der er nogle stykker, hva'? Det er sjovt, ikke også? Det er sådan nogle scener. Jeg er slet ikke bange med mig. Ligesom du er. Men det er fordi, jeg ved, at jeg er afslaget. Man skal bare løbe. Jeg ved det godt. Det er hun bit eller sådan. Nej, det er dumt. Dina! Nej, det er godt. Jeg håber altså også, hun dør til, til de der whoops. Nej, nu er vi low. Ja. Vi går over i en biograf og gemmer os, og så får de et øjeblik sammen, måske. What do you say we rest in that theater? Teater. That sounds so fucking good. Så regner det bare sygt heldigt. Almost there. Ej, nej. Enten så går det godt, og så har de lige et område, et noget sammen, ikke? Eller også så går det rigtig skidt. I got you. Hvad tror du? Ej, jeg ved det ikke. Jeg tror, de har et... Peace and quiet. Jeg tror, der sker noget. Last piece of moments. Peace and quiet together. Nu skal jeg have et lidt moment. De har det. Barrikeret indenfra. Ja. Er det Tommy? We're good. Come on. Look the damn after. Thank you. Hun sagde det jo. I'm not infected. Mm. Mind blown. Hate to say I told you so. You want to tell me what's going on with you? What's going on with me? Ellie. I just saw you breathe spores. I told you. She did though. Okay. You're immune? Come on. I was bitten a long time ago. The fuck are you talking about? I was bitten and nothing happened. Chemical burn. Maria and Tommy and Joel are the only ones who know. New. Aww. Tommy er stadig liv. Ja, det er rigtigt. Og Maria. I stykke tid i hvert fald. I can't get you infected if that's what you're worried about. I can't make you immune either. Can you say something? Pregnant. What? Don't worry, it's not yours. What are we supposed to do now? Jesse. Nej, det er ikke det. I just need to rest for a second. Det er mere... Det er derfor, hun dør på den måde. Jeg tror, du er ret i maven. Nej. A few weeks, we could have still turned back. Well, I didn't know. I wasn't sure, okay? I didn't want to be a burden. Well, you're a burden now, aren't you? Uh-huh. Mm-hmm. Du er i hvert fald en byrde, når du går i vejen.
Day. Men det er okay, hun er gravid. De gør crazy shit. Ja, gravide kvinder. Nå, okay, det siger du. Okay, det er godt, du... Det er sådan noget må mænd ikke sige, må de det? Nej. Nej, det tænker jeg nok. Jeg må godt. Du må godt. Ja. Ej, nu forlader hun hende og i et stykke tid, og så finder hun, at det skulle hun aldrig have gjort. Nej. Jeg tror, ja. Nu bliver hun slicet i maven. Eller som taget. Vi sagde fra starten af. Ja. Der var noget der. Det er et safe herovre. Nej, det er bare et flot billede. Ej, stop. Står der en her? Er der nogle film? Identify Me. Cassandra, det er jo ikke film, Jørgen. Det er stadig teaterstykker. Det er teaterstykker. Cassandra. Oh, det ligger sådan noget 1920'erne. Great Gatsby-agtigt. Det gør det godt nok. Jeg tror, de er hyggeligt, at dem der skulle lave art til det her. Mm-hmm. Sådan, åh, hvad for teaterstykke tror du, de kunne finde på at vise hende? Jeg ved, der er nogen af dem, der har en kone, eller en af dem, der selv hedder Cassandra, eller sådan noget. 100, der er sådan noget. Ja. Ja. Ej, men folk, der laver spil, kan godt lide at gemme ting om dem selv inde i spil. Fucking pregnant. Oh, fuck. How could you keep something like that? Nej, et fort. My Press Green og Adams nåede frem til lytteposten for 2 dage siden, og så langt Scott, eller WLF, har været her endnu. Byen er helt i... Det var rent heller god timing, at vi slap ud af hovedkvarteret. Torres Ward og de andre er nok døde. Vi slår ej her. Vi tager nemlig for, at vi er live indtil videre. Jeg kan ikke sove. Jeg brænder op af feber. Ingen medicin. Jeg har lidt over alt. Jeg har ikke andet end de uniformer, vi står og går i. Vi har heller... Okay, det var meget længere. Jeg har ikke rart kontakt med nogen. Hvor mange slap ud? Stadig feber, jeg har ingen større sår, så det er nok ikke en infektion. De andre venter på, at den anden falder på, så de til at gå mod hospitalet og forsyninger til mig. Det burde ikke tage så lang tid. Det var så, yes. Det var så 3 dage efter. Yep. Okay, he dead. Yeah. This note's old. Still, better be careful. Så er der en lille fork. Det burde ikke tage så lang tid, han siger. Jeg er jo blevet syg. Så kan det være, at der er en eller anden inficeret her et sted. Tror du ikke, det er det? Det er sagtens værd. Det er lidt vigtigt at alligevel at læse de der ting, hva'? Ja. For noget... Jeg tror, det betyder, at der er en eller anden af dem herinde i stedet. Var det der med, at der er mange koder og sådan noget over det hele? Ja, det er godt langt. Her tror jeg, vi kan bygge ting herinde. Tror du ikke det? Det virker sådan en skur. Oh, der var også... Nej. Alt muligt andet her. Mhm. Ej, skal vi så lige have tjekket herinde først? Åh! Oh. Oj! Åh! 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 Nani? Nani? Halløjsovs, hvad kan vi bygge? Nej, hvad? Hvad står der? 13 centimeter, jeg tror ikke, at de kommer tilbage. De kommer ikke tilbage, enten er det i baghold, eller så er det efterladt mig. Det er ikke min skyld, jeg er blevet syg. I det mindste er feberen væk, nu er jeg blevet sindssygt sulten. Jeg kan ikke finde noget mad i bygningen. Det konstante regn, betyder, at det mindst ikke dør tørst, desværre. For det er også strømmen til at forsvinde hele tiden. Det kan også svært at bruge radioen, men... Der er alligevel ikke nogen, der svarer. Jeg bliver med at prøve. Jeg drømte, at de grinede, mens jeg langsomt blødte ihjel af et skudsår i maven. Jeg vågnede for en time siden, men jeg rystede stadig. Jeg har brug for en cigaret, men jeg skulle tro, at der var et pakke eller to gemt et vejen sted i et skide teater. Men åbenbart ikke her. Strøm røg igen. Jeg går op på taget og ser, om jeg kan få den tilbage. Mm-hmm. Okay, vi skal op på taget. Hvad synes du, det er op på taget? Ja, vi skal op på taget. Ej, det er godt at læse de sædler, der. Hapsen snapsen. Ej, okay. One more. Et sekund mere, Jørgen Børn. Okay, vi har alt fikset her. Cool. Yep. Hvad er det her egentlig? Nå, det var radioen. Nå, og den skulle være strøm til, selvfølgelig. Yes. Det der lige stod i det brev der. Stop. Der er ikke noget strøm i. Jeg har lige læst det. Jeg har lige læst det, Ellie. Captain Obvious strikes again. Thank you, Ellie. Så det bare lige, om lige hurtigt skulle løbe herned og kigge. Mm-hmm. Fordi det var som om, jeg var en dude, der ikke lige tjekkede. Ej, var det mørkt. Der var Chesterfield sofa over det hele. Jeg tror, vi sætter strøm til det hele, og så kommer folk, fordi jeg ved, at der er lys i teater. Det kommer. Sådan et stort åben område hernede. Mm-hmm. Jeg tror, der kommer fight. Jeg synes, det er et godt lyddesign, når der er rent. Det er meget lækkert. Man får sådan lidt kuldegysning. Ja. Det er sådan helt ASMR-agtigt. Ej, så tager hun en hue på. Eller hætte på. Det er meget skidt. Detalje. Mm-hmm.
Er det ikke som om, der er for stille? De skal nok komme. Vi har så også til gengæld lige været i extreme fight dernede. Ja, og nu er Dina Prego, og ja. Hvor? Thank you. Jamen, det er det. Damn, you have fried? Ej. Guess you weren't much of an electrician. Ej, så døde han bare der. Ej, hvor rib. Det er klart, du er bedre til det. Det der er det nu væsentligt bedre til. Suck. Got it. Så vi må ikke trykke der, eller hvad? Don't do it. Zap. Zap, zap. Så det er vel bare med at komme tilbage? Jamen, det tror jeg også. Tror du, det er ved at være nu, der kommer hunden? Det har jeg lidt på fornemmelsen. Det kan godt ligne stedet. Ja. Også fordi der er masser af plads og sådan noget. Det er altså også lang tid siden, vi har set de hunde. De må snart komme. Jeg synes, det er tidligere, at vi teasede for i hvert fald. Mm. Kan vi hurtigt komme ned her? Ja, ja det kunne vi godt. Vi kunne godt have tåget. Cirkel. Okay, så skal jeg bare lige ned og kravle. Yeah. I'm sorry. Eller så hører hun noget nu, og så hører hun, at de er på vej ind i teateret. Hvad kommer vi til at høre nu? Vi kommer til at høre noget skidt, tror jeg. Der er en nøgle. That's cool. Alright. Alright. Stenet. Okay. Får ikke noget der, men I får en... Okay, hvor skal vi bruge den, tror du? Nå, hvor kan vi bruge en nøgle hen? Sikkert hernede. Oh, der er lys i det hele nu. Nej, det er dejligt. Det var ikke hernede. Tror du, det er nede nu, eller? Det kan godt være. Altså bare hernede, hvor der er dejligt lys peget nedad. Ej, det er dejligt. Dup, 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 dup. Hvor er der en dør, der ligner, der kan åbnes? Den her dør ligner en dør. Den ligner der kan åbnes. Tror du der kommer slemme ting inden, eller gode ting? Der er jo slemme ting hele tiden. Der er altid slemme ting. Ej, der er teater selvfølgelig. Ej, jeg savner at være teater. Jeg håber allerede vi skal kæmpe op og ned af de her teatergange her. Wow. Joel, you love watching a movie in this place. Hvad siger hun, det er en film? Det er ikke et teater? Nå, jamen, teater kan også godt være et filmteater. Ja, okay. Det hedder jo movie theater. På amerikansk. Skal vi behind the scenes? Mm-hmm. Behind the curtains. Lad tæppet falde. Okay. Du troede lige, der var noget. Jeg gad godt et sted, hvor, ja, sådan, hvor man er i tvivl om, det er inficeret, eller mennesker, eller giner. Tror vi finder The Phantom of the Opera her? Ja, det kan da godt være. Så bliver ramt i hovedet af en sandsæk lige om lidt, så den der kom. Endnu en. Åh, giv et nummer lige. Så bliver man på scenen nu. Ja. Yeah. Tror du, hun kommer ned og hører det, eller tror du, det er skidt? Kommer Dina ikke? Eller kommer der zombier? Jeg kan ikke simpelthen, jeg ved ikke, hvad der sker her. Jeg synes, det er for stille. Mhm. Jeg tror, hun bliver taget fra snart. Baby, baby, baby. Ej, det er ikke sådan, som du sad bare. Væsentligt bedre til, end jeg er. Du kan godt spille lidt guitar. Meget lidt. Hvad kan du spille? Jeg kan spille lejrbålsangen. Ja, sådan noget. Wonderwall. Ja, lige præcis. Nej, så er det den igen. Nu spiller hun noget mere af den. Ja, Joel's sang. Åh, det er totalt metaforisk. Ja. Det er jo det, hun gør. Ja. Hun tager Mr. Joel, og så mister hun sig selv. Eller er det Dina, hun snakker om? Det er Joe. Hun har jo lost herself. Flashback! It's starting to sound like something. Oh, I suck. Just need to build up your calluses, that's all. Yeah. Guitarhud er jo en ting. Yeah. Oh, shit.
Så Joel tilbage. I'm gonna start guessing. You want to spoil your surprise now? No. Is it a dinosaur? Stop trying to guess. I ain't telling you. All right. Is it? Thank you. Off. Is it a convertible? You're not gonna guess. Is it a puppy? Is it a lot of kittens? You mean a litter? What's a litter? A bunch of kittens. Why wouldn't you call it just a bunch? More walking, less talking. En stor gruppe af flamingoer hedder en flamboyance. Oh, that's nice. I got it. Oops. Douchey. Nej, jeg skal lade hende svømme. Oh, ja. Eller kan hun svømme nu? Hun har nok lært det. Ja, hun har lært det. Det var lige for at lære os, at vi kan svømme nu. Jeg tror, vi får brug for det lige om lidt. What is wrong with you? You should see your face right now. What if I drown? You're not gonna drown. You gotta work on that confidence, kiddo. Yeah, keep laughing, old man. Let's see what happens. This way. The worst. Your swim is getting better. Remember now, don't just flail about. You gotta push the water with the whole arm. Jeg gør det også. Yes. Glad to know I'm getting through. It makes you very happy. Yeah, det gør det. Haley, come here. Take a look at this. Hvad er det? See the deer over there? See it? Yeah. Just through there, look. Ej, skal vi tage flere hjorte? Det er altså ikke i hjorten. Åh, Papa Joel. How's that feel? Refreshing. Yeah, it's not nice getting pushed in, is it? Well, actually, we need to swim through this part anyway. I got you back. You're angry and upset. I am very angry and upset. Come on. Oh! Oh! Bumper! Bumper. I like that very much. I'm gonna need to dive under here. Take a deep breath. Yeah, I got this. Yeah, can you tell me how to? Okay, jeg kunne ikke trykke på den. Jeg tror, men ville jeg ikke kunne endnu. Jeg prøver at trykke det på den. Det bliver godt, det her. Bliver det godt? Ja, men nu skal vi, altså nu hvor vi kan svømme og sådan alt muligt. Nå, på den måde. Det bliver godt. Ja, eller så ser vi, hvorfor de ikke snakkede så meget så godt sammen til sidst her. Det virker som om, der er fod af gammel her. Is it my 6th grade history teacher wanting to apologize for being a massive dick? I beg your pardon? My friend and I would argue whenever he called the Fireflies terrorists. We got a lot of detention. You know, you really need to stop letting people rile you up. It's hard when they're dicks. Oh, my dear. Point still stands. Hey, got another dive over here. Rigler, hvad skal jeg... Ej, det er fint. Er du styr på det? Det er fint. Det er også... Jeg glæder mig faktisk til, at vi er færdige med at optage det, fordi så kan vi sætte det til 4K TV, og du nok ikke skulle snakke hen over det. Is it a new pair of sneakers? Ej, ulækkert. How many more do you have? Not enough. Ej, ja. I want to get up, yo. Help us, help us. Here. Okay. Fuck it. I'm done guessing. Well, good. But, like, is it a massive comic book collection? What should we see? What should we see? No, wait. A new DVD collection? Og vi finder ud af i næste afsnit, hvad det er, vi skal se. Tusind tak, fordi I ser med. Efter at lave et kæmpe like. Og så ses vi. Har du et spørgsmål til folk? Hvilken superheltefilm er jeres yndlings? Godt spørgsmål. Vi ses alle sammen. Hej.